De er fæle dyr. Så har de alt det gode, der er nede i gulvet. Da han var 2 år, var han i Europas godt, så han... Jeg blev tilbudt... Hvis folk skal køre hjem længere, så først, det er de for at forstrække sig, hvad de skal vaske, ikke? Og det var før vi fik den, jo. Nej, skal jeg hund? Jeg skal nok passe den i stedet. Er det den her, I skal? Jeg skal ikke kunne sige det. Måske er det, der går, det der. Ja. Jamen, det er nok det. Det er det. Drejen. I drej. Ja. Skal vi nok få glæde af. Hvad er det, mormor? Vi lige render efter det. Er det oldemor? Det er oldemor. Nej, det er der ikke. Ja, det er, er det ikke mormor? Nej. Er det ikke også? Jo, det er den her. Ja. Nej, det er ikke den. Den her, den er også fra smule. Åh, jeg ved ikke, hvor mange penge. Så fik han valget at... tage sin opgivelse, eller han blev meldt til politiet, eller hvad det var, ikke? Men det tog så op for ham, for han tog sit eget liv. Frygteligt.